For 10 år siden, der flyttede vi fra et hus inde i byen til en dejlig gård her på landet. I Vejby, 50 km nord for København. Det var nok mest min kone, der var træt af byen og ville have et kæmpe drivhus. Jeg var glad for traktoren, og snart fik vi både geder og får på folden. Det skal vi have igen efter efterårsferien. Min kone er også journalist, og nu er hun snart sygeplejerske. Men fritiden går med at lave smukke buketter, som hun sælger på markedet og til bekendte i byen. Her har vi vores bistader. Det er ikke os, der passer dem, men vi får honning, og vi har stor glæde af bierne, som er gode for blomster, busker og træer i den lille skov, vi etablerede for 5 år siden. Her kan man gå på jagt eller bare nyde udsigten over vores hus på landet og et kig til kirken. Ingen går uden en gårdhund. Hun hedder Dista og er egentlig børnenes, men sjovt nok, så er det mest os, der passer hende.